Kevin, det ender med et utroligt ærgerligt frustrerende 1-0 nederlag. Jeg har lige været inde og kigge om en rumiseret som forstenet. Hvad er det, der går igennem hovedet på jer? Nej, men vi føler ikke, at tingene går vores vej lige pt. Vi har egentlig en okay kamp, specielt i første halvleg, hvor vi har optræk til rigtig mange ting, og vi får set nogle af de ting, som vi gerne vil, men får ikke spillet chancerne helt store nok, og kommer ikke frem til nok, og kan man sige, får ikke puttet bolden ind i vores gode perioder, og så scorer Horsens på endnu en lorte situation. Ja, altså netop det her med, at man spiller en rigtig god kamp, og gameplanen kører ind i ret godt, men så er det, at man til sidst, det vil ikke lykkes, og så får man den her gok i nåden med 10 minutter tilbage. Hvordan kommer man videre fra sådan noget? Jo, men det kan man sige, det har vi jo været vant til. Så vi stiller op igen, når der er hjemmekamp på mandag efter landskampspausen. Og hvis vi kan få lidt af det med, som vi viser i dag, og kan man sige, også den opbakning, vi får fra de medrejsende fans i dag, den er helt afstanding i dag, også i vores situation, så jeg håber, at folk bliver med at støtte os, og vi kan tage lidt af det her med, som egentlig, kan man sige, er bedre end det, vi så, og det, vi også skulle revancere fra Nordsjælland-kampen. Så det, jeg fornemmer, det er, at det bliver et utroligt sulten Esbjerg-hold, der kommer på banen endnu en gang næste gang. Ja, det, altså, jeg er glad for, at du siger endnu en gang, for det synes jeg, vi ser i dag, at det er et sulten Esbjerg-hold. Og sådan skal det gerne være, når vi er i den her situation. Altså, vi skal ikke til at ligge os ned på forhånd. Vi er ramt på selvtilliden, det er klart, men vi har også noget bevis over for os selv, og vi har også noget bevis over for alle de mennesker i Esbjerg, som giver os den støtte her. Og det skal være et sulten Esbjerg-hold. Tak. Du kan gøre en forskel. Du kan gøre en forskel. Du kan gøre en forskel. I Esbjerg passer vi på hinanden. Hvad vil du gøre? Hvad vil du gøre? Hvad vil du gøre?